Kunst hører nødvendigvis ikke hjemme på nogle fine museer. Kunsten skal være levende, den skal være tilgængelig, og den skal være for alle. Så er kunsten levende for mig. Nøglen til fremtiden, den er ikke for de få, den er for de mange. Man må røre ved den, man må sætte sig op på den og tage billeder af den, og man må blive en del af den. Det skal være sådan en idéernes yngleplads. Et sted, hvor man kan sætte sig hen, hvor der er højt til loftet. Der er ikke nogen faste regler for, hvordan man må tænke. Men det handler om, at i stedet for at tænke lige, så tænker man skævt.